Vi gerne vil have, at det skulle være en gammel oldnordisk navn, og ligesom noget, som hørte sig til herhjemme i Danmark. Og så valgte vi Thyborøn. Jeg har valgt Thyborøn, for at det er sådan set her, hvor jeg har min hjemstavn. Og det er her, Skive, den skal have sin hjemstavn. Og jeg vil gerne rundt og vise Thyborøn, enten med en fiskekutter derude, så jeg ligesom også kan fortælle, hvor dejlig en by det er herude, og hvor gode muligheder vi har. Og nogle fantastiske mennesker der. Og Thyra igen, det stammer jo, det er den første dronning, vi havde herhjemme. Thyra Danebod. Så tænkte vi igen, Sofie hun mente godt nok, at det skulle have været bankdame Helle, der skulle være dåbsmor. Fordi det også skulle være en køn Pelle, der skulle hænge dernede. Men så tænkte vi igen, at det blev nødt til at være en af dem, der næsten var nærmest Thyra Danebod. Så vi fandt min bedstemor, og 90 år som den her, som blev døbt af Skivelig her. Så det må vi jo hellere se, om vi kan få kørt i stilling. Det skal jeg nok prøve på. Må held og lykke følges med dig på vejen frem. Og nu skal I bare slå løs igen.